Spar Nord. Klokken er 7:05. Unge skal lære sig selv at kende på de tidligere danske kolonier i Karibien. Det er oplægget fra en ny højskole, Højskolen.dk, som 2 professionelle teambuildere og eventyrere står bag. Den ene er sjovt nok ude at rejse, men vi har altså fået besøg af den anden, medgrundlægger Thomas Frese Carlsen. Godmorgen. Godmorgen. På jeres hjemmeside, der skriver I om hængekøjer, koralrev og en af verdens 10 bedste strande. Og man kunne jo næsten få fornemmelsen af, at der er tale om ren ferie her. Det er der ikke. Vi skriver også en masse om det faglige input, som vores elever skal have. Og undervejs så får de faktisk knap 200 timers undervisning i for eksempel projektstyring og teambuilding, eller personlig udvikling og kommunikation. Så der er masser af faglig input. Der skal selvfølgelig også være tid til eventyr, og de har rig mulighed for at rejse ud på egen hånd. Men der skal være masser af fagligt input. Men de her ting med at arbejde med lokalbefolkningen og få oplevelser, det er vel noget, man også kunne få, hvis man var på ferie? Det kunne man også, men når vi nu laver en højskole, så tager vi den her højskoletradition med ud i en helt anden kontekst og flytter den langt væk fra Danmark. Men vi har det samme stærke fællesskab og en masse nye oplevelser og så en masse fagligt input med til eleverne. Så som de også kunne få hjemme i Danmark, men her der får de en kontekst, som er helt anderledes, og som giver dem en mulighed for et fantastisk rejseeventyr samtidig. Jeres allerførste tur, den går til Karibien. Hvorfor det? Jamen, det gør den af flere grunde, og det er blandt andet fordi, at Claus, min kompagnon, han har været kulturrejseleder i mange år, og har rejst rigtig meget til Dansk Vestindien, og har oplevet den fantastiske kulturarv, som vi deler med dem derude. Og så er det et fantastisk dejligt sted. Det er et af verdens bedste klimaer. Der er de smukkeste strande i verden, og masser af eventyr venter på dem derude. Og så kan vi bo for eksempel på EcoCamp, som vi rigtig gerne vil, så vi gør en forskel både for os selv, men også for andre. EcoCamp, hvad er det? Jamen, det er et sted, hvor det for eksempel er på St. Croix, hvor vi skal bo. Der skal vi bo på den eneste 100% organiske farm. Og det er simpelthen en bæredygtig farm, som selv står for alt med el og med vand og genbrug. Og de tænker simpelthen miljø hele vejen igennem. Og det synes vi er rigtig godt og fantastisk. Hvad kunne være nogle andre eksempler på, hvad det er, man kan lære ved at bo i Karibien i noget tid? Jamen altså, man kan jo rejse ud og væk fra Danmark, og væk fra sin egen trygge lille andedam. Og jeg har selv oplevet de allerstørste paradigmeskift og sådan tankeryg og udviklingen, når jeg selv har været væk fra Danmark og væk fra alt det trygge, jeg kender så godt. Så vi vil rigtig gerne have eleverne med ud af deres tryghedszone, ud og opleve sig selv og livet hinanden i et andet perspektiv, og simpelthen lære sig selv noget bedre at kende og finde ud af, hvad er det, jeg drømmer om, og hvad er det, jeg rigtig gerne vil bruge mit liv på. Navnet Højskolen.dk, det giver jo associationer til traditionelle folkehøjskoler, så vi har bedt generalsekretæren for Folkehøjskolernes Forening, Niels Glan, om at kigge nærmere på jeres projekt, og prøve en gang og høre her, hvad han siger. Altså, som jeg ser det her, har det ikke noget med højskoler at gøre. Umiddelbart så kunne man sige, det ligner da, at de prøver at pynte sig med lånte fjer. Jamen alene det, at det er en rejse, der foregår ud af Danmark, gør, at det ikke kan være Dansk Folkehøjskole. Er der ikke tradition for, at danske højskoler også tager en tur til udlandet? Jo, det gør de i forbindelse med den undervisning, der er foregået i Danmark inden. Og den del af højskoleopholdet, der foregår i udlandet, det får man ikke tilskud til. Så på den måde er rejsen i sig selv ikke direkte forbundet med højskolen, men læner sig op af det forløb, der har været på selve højskolen, og den undervisning, der har været i Danmark på en dansk folkehøjskole. Ja, han taler her om, at I pynter jer med lånte fjer, når I bruger højskolenavnet. Hvad siger du til det? Jamen, det tænker jeg jo. Altså, jeg tænker, det vi tager med fra højskolen, vi er jo ikke en folkehøjskole, vi er en højskole, og det vi tager med, det er det stærke fællesskab, en masse nye oplevelser, og så venskaber for livet. Og det er noget, vi absolut oplever, at Højskolen.dk det er, og det giver vores elever. Så kritikken, den praller af? Jamen, jeg synes, det er okay, at han har den mening, men højskolen udvikler sig jo også, og vi behøver jo ikke at være i Vestjylland ved stormblæste marker for at få en højskoleoplevelse. Så vi kan godt tage ud i verden, og vi kan godt få en oplevelse med stærk fællesskab og masser af gode oplevelser. Sådan lød det for Thomas Frese Carlsen fra Højskolen.dk. Tak fordi, at